En af Danmarks mest respekterede skuespillere, Fritz Helmut, døde i går, 73 år gammel. De fleste husker ham fra filmrollerne i Det forsømte forår og Dansen med Regitze, men i hele sin karriere lagde han også arm med teatrets store roller. Det er en af de helt store i dansk teater, der er død. Fritz Helmut spillede med i over 60 film og modtog masser af hædersbevisninger. Det er nu ikke så alvorlig. Blandt andet for præstationen i Dansen om Regitze. Fortæl dog dansk menneske! Og for rollen som den sataniske lektor Blomme i Det forsømte forår. Kartagus skæbne. Så populær var han. Lige fra film som ung leg over Brygger Jacobsen. Men folkelig, det prædikat ville han ikke have på sig. Nej, jeg er ikke spor folkelig. Ikke spor, ikke med alle de roller, jeg har spillet. Når man spiller Stalin, er man ikke folkelig. Du er ikke bange for at være elitær? Nej, det kan jeg godt lukke for. En af Fritz Helmuts egne favoritfilm var Lille Spejl fra 1978. Hvis jeg skal være en af de der, så tror jeg, jeg går i seng igen. Det gør jeg. På trods af den store filmproduktion, var det mest på teatret, at Fritz Helmut optrådte. Og gerne i samspil med Gita Nørby. Her fra en af de 500 gange, parret spillede Hvem er bange for Virginia Woolf? Lille misforstået Martha. Følelsesvældet inde i ham havde måske ikke så meget termostat, som jeg har, og som mange andre mennesker har. Han kunne blive vældig rørt over ting, og falde i gråd over. Ja, det gjorde han. Så synes vi, han var sentimental. Men sentimentalitet er jo ikke en dårlig egenskab, hvis den kommer fra hjertet og er sand. Og det vil jeg nok sige, det var Fritz. Fritz Helmut blev den intellektuelle karakterskuespiller. One, two, three. Selvom, eller måske netop fordi han var søn af revykunstneren og visesangeren Osvald Helmut. Samtidens megastjerne. Ja, jeg har spillet hovedrollen i dem alle sammen. Men den allersidste teaterforestilling, Fritz Helmut spillede med i, handlede netop om faren. Og den var for øvrigt instrueret af Fritz Helmuts egen søn, Michael Helmut. Vi sender et portrætprogram om Fritz Helmut onsdag kl. 21.35 her på kanalen.